Godt, Henrik. Prøv lige at vise, hvordan man fanger en ærø her. Ja, sådan. Der er nogen, der siger, at det er for nemt. Hvad siger du? Nej, det er ikke for nemt. Nå, så prøv lige igen. Igen? Ja. Jeg gider simpelthen snart ikke mere. Jeg synes ikke, der er andet fisk her. Ej, et kast uden fisk. Det er uhørt. Jeg gør lige noget andet. Lige lidt længere hen. Ja. Så. Er du klar? Ja, nu kører det. Det var bedre. Der var den. Altså, ja, det var den. Der er så mange fisk her, så jeg gider ikke engang fiske. Jeg vil hellere filme. Jeg tror, vi har taget 6-8 stykker hver på en halv time, men størst på 50. Ja, det var godt. Skal jeg igen, eller? Tag lige en til så inden jeg slukker. En til? Ja. Jeg magter simpelthen snart ikke mere. Jeg tænkte på, skulle vi ikke tage ind på værtshus? Jo, ved du hvad? Det lyder sgu godt. Så siger Henrik, når der er lidt vind på her, så er det meget bedre. Der er der mange flere fisk. Det er det også. Jeg prøver lige at gå kaste under land. Lige for en gang imellem. Ja. Det er sjovt at se, hvor tæt vi står på. Prøver vi lige at se, om der er nogen inde under land. Hvad går der galt? Jeg ved ikke, hvad der går galt. Okay, græs. Det går. Vi prøver lige noget andet. Det er typisk lige snart man filmer, så er der ingen fisk. Jeg tror, det er gået i stykker. Er det gået i stykker? Ja. Ja. Nå, det gider jeg sgu ikke mere af det her. Nej, skal vi gå ind og få en øl? Ja, det er for kedeligt. Godt, jeg slukker.